Lige nu her på DR1 er der Sporløs med Line Braun Danielsen. Pernilles far rejste, da hendes mor blev gravid. Det er 40 år siden. Nu ønsker Pernille at vide, hvem er du, og hvorfor gik du? Velkommen til Sporløs. Pernille Perk Nielsen er 40 år. Hun bor i Holte nord for København sammen med sin mand Lars og deres 3 børn, Amanda, Caroline og Alexander. Familien fungerer rigtig godt, bortset fra en enkelt ting, der mangler en morfar. Jeg ved jo, han er der et eller andet sted, så der mangler et eller andet sådan nogle gange. Efter jeg selv kan se, at jeg lever i en familie med en mor og en far, det er der simpelthen bare, så er der et eller andet, der ikke helt... Der mangler lige en lille ting at blive sat på plads, før det sådan... Pernille fik for et par år siden mulighed for at lade huset derhjemme være den daglige arbejdsplads. Herfra bliver der blandt andet solgt reklameartikler til brug i medicinalbranchen. Jeg kommer alene og har nogle prøver med på det, vi snakkede om. Computeren derhjemme er også blevet brugt til at søge efter Pernilles far. Der er så mange ting, Pernille gerne vil spørge ham om. Men det er trods flere forsøg ikke lykkedes at finde ham. I og med, at han jo aldrig nogensinde har haft et forhold til mig. Det er selvfølgelig det, tror jeg, der gør det nemmere for ham, sådan at han ikke opsøger mig eller ikke gør noget. Men så er det jo, at jeg må tage affære den anden vej. Velkommen, Pernille. Tak. Du har jo aldrig haft en far aktivt i dit liv. Hvordan klinger det i dine ører, når du skal sige ordet far? Jamen, det lyder mærkeligt. Altså, jeg har jo aldrig haft nogen at kalde far. Så når jeg siger ordet far, så er det vores far derhjemme. Altså min mand, der er far til vores 3 dejlige børn. Så det er ordet far for mig. Altså, jeg har ikke noget forhold til en far. Endnu. Nu hører vi, at der er mange spørgsmål, som du godt kunne tænke dig at få afklaret. Hvem er han? Hvorfor rejste han? Hvad er det, du skal bruge de her svar til? Jamen, det er et eller andet med at få sat noget på plads. Altså, når man selv har fået børn, synes jeg, så har jeg det der, at tænk at vide, at man har et barn. Altså, tænk, han ved, at det gør han forhåbentlig, ved, at han har et barn et eller andet sted. Så kan jeg bare ikke helt forstå, hvordan kan han lade være at reagere? Hvorfor har han aldrig gjort noget? Og så netop det der få sat på plads. Hvor er det egentlig, altså? Hvor er det, jeg hører til? Og hvad er den anden ende? Nu har jeg jo en dejlig mor, og det er jo fint, men altså, der mangler ligesom den anden halvdel. Ja, den anden halvdel, ja. Hvis vi nu skruer tiden de her 40 år tilbage, så er forhistorien jo den, at din far rejser, da din mor er gravid med dig. Ja. Hvad har din mor fortalt dig om årsagen til bruddet mellem de to? Ingenting. Jeg ved, at min mor og far havde kendt hinanden i cirka 2 år, og min far ikke kunne få arbejde herhjemme, og derfor vælger at skal rejse til Tyskland. Og faktisk først den aften, hvor at, de har afskedsmiddag, fordi han skal rejse, tror jeg, ind i Tivoli endda, der fortæller hun, at hun er gravid. Og så ved jeg faktisk ikke mere, og jeg har på ingen måde ville bore i, hvad så, altså hvad der skete. Det er jo ikke, det kan jeg jo ikke bruge til noget. Jeg er jo også, det er ikke det, jeg skal have at vide, vil jeg sige. Det er jo lige meget for mig. Der er ikke ret mange spor at gå efter, fordi du ved ikke frygtelig mange ting om din far. For eksempel ved du ikke, hvornår han er født. Men lad os prøve en gang at kigge på de oplysninger, som vi har at gå efter. Vi ved, at din fars navn er Hans Olaf Riis. Ja. Vi ved også, at han arbejdede som slagteriarbejder. Ja. Og årsagen til bruddet var, at han flyttede til Tyskland, og han betalte børnepenge. Præcis. Det er, hvad jeg ved. Det er, hvad du ved. Ja. Hvilken kontakt har der været sidenhen, efter din far flyttede til Tyskland, mellem din mor og far? Jamen, ingenting overhovedet. Altså, min mor siger, hun kan huske, at den dag, jeg blev født, der fik hun et telegram. Hun kan så faktisk, hun siger, hun har gemt det i mange, mange år, men nu ved hun ikke, hvor det er. Og hun kan så ikke huske, om det var fra min far, eller det var fra min farmor. Vi har ikke oplysninger nok til, at vi kan gå via de offentlige danske og tyske registre og lede efter Hans Olaf Riis. Vi har i stedet for forsøgt at tjekke telefonbøgerne i begge lande, men der findes altså ikke nogen Hans Olaf Riis. Så er der slagtersporet, vi kan gå efter, fordi din far arbejdede jo på et slagteri på Amager i starten af 1960'erne. Så Torben Skov opsøger en af de gamle fra den gang.
nemlig formanden for Slagteriarbejdernes Pensionistklub. Så skal vi tage Amager. Dag, det er Torben Skov fra Sporløs. Må jeg komme ind? Ja. Tak skal du have. Dag, Torben Skov. Jeg kommer fra Sporløs. Jeg har talt med din gamle fagforeningsformand Anton. Ja, vel. Fordi vi leder efter en person, der var slagteriarbejder i 60'erne, som hedder Hans Olaf Riis. Siger mig ikke spor. Det siger der ikke spor? Ikke spor. Hvor kan han være blevet af så? Det jeg kunne tænke mig, det var, at der var mange, der søgte på Plumrose. Ja. Og Plumrose havde jo udstationeringer, for eksempel Tyskland. Der var mange af slagterne, som søgte via på Plumrose og så tog til Tyskland. Ja. Ved du hvad? Det vil vi prøve. Ja. Plumrose er kendt for at lave pølser og andre slagtervarer. Tidligere der var Plumrose ejet af industrikoncernen ØK. Den ligger herinde. Dag. Jeg hedder Torben Skov. Jeg kommer fra Sporløs. Nu skal du høre, hvorfor jeg kommer her. Det er, fordi vi leder efter en person, som muligvis var ansat i Plumrose helt tilbage i 60'erne. Okay. Han hedder Hans Olaf Riis. Siger det navn der noget? Det siger mig ikke noget. Hvor var han ansat? Jamen, det er jeg ikke sikker på. Men altså, vi har en formodning om... Jamen, han var slagteriarbejder. Slagteriarbejder. Og så har vi en formodning om, at han måske tog til Tyskland for at arbejde for Plumrose. I 65? I 65. Ja, men det kan ikke passe. Det hænger ikke sammen. Fordi vi købte først den første virksomhed, Plumrose, og dermed ØK købte i Tyskland. Det var i 1970. Så det hænger jo ikke sammen. Så det kan ikke passe? Nej. Han kan ikke have været ansat af Plumrose i Tyskland i 65? Nej, det kan han ikke. Okay. Det er umuligt. Nå. Pernille, Plumrose var umiddelbart det mest oplagte at søge på. Jeg skal sige, at vi forsøgte også andre slagterier, men der var altså ingen af de danske slagterier med afdelinger i udlandet, som har haft din far ansat. I hvert fald ikke ifølge de oplysninger, vi har. Okay. Du har kun ét billede af din far og din mor, og det er lidt interessant, det billede, der kommer her, fordi rent faktisk ser man ham slet ikke forfra. Hvis du kigger der sidder man, din mor, det er kvinden i midten, og din far er manden, der sidder ved siden af på hendes højre side. Han kigger simpelthen væk fra kameraet. Ja. Du har aldrig set din far forfra? Nej, ikke hvad jeg... Altså, der er et eller andet, der siger mig, at jeg måske har set nogle billeder, og alligevel så kan jeg ikke... Men når du ser det der billede, hvad fortæller det billede dig om dem og deres forhold alligevel? Jamen, altså, det jeg jo er lidt glad for, det er jo, at de havde kendt hinanden i små 2 år, tror jeg det var i hvert fald sådan, at det trods alt ikke er bare en, min mor har mødt. Så, fordi, så vil jeg sige, så ved jeg måske ikke, hvor... Altså, de trods alt havde et forhold til hinanden. Din far forlod jo altså din mor, mens hun var gravid. Men han betalte jo børnepenge, som vi også kunne se indledningsvis. Hvad siger det om ham, det faktum, at han rent faktisk betalte de penge? Jamen, altså, det har jeg det jo rigtig godt med. Altså, det betyder for mig, at han trods alt har anerkendt, at han er min farmor. Det jo betyder. Nu ved jeg ikke helt, hvordan de der regler er med børnepenge. Det ved jeg faktisk ikke, om man sådan kan gå af den vej og finde ud af, hvor de der penge kom fra. Men man skal i hvert fald vide, at der er et fædreskab for at kunne komme til at betale. Præcis. Og det er jo det, der har holdt mig lidt op, trods alt med, at jeg ved, at han har betalt de penge. Så han har trods alt ville stå ved, at jeg var der, og jeg var hans. Børnepengene, kan man sige, i den her sammenhæng kunne også have været et rigtig, rigtig godt spor at gå efter. Men det er sådan, at dokumenter om børnepenge ikke bliver gemt i nogle centrale arkiver. Og samtidig så er det også sådan lidt ligesom bankoplysninger, at de bliver altså kun gemt i en vis årrække. Og det vil sige, at de bliver kun gemt oplysninger om børnepenge i 5 år. Så vi kan ikke gå tilbage til en bankkonto eller til en adresse for at finde din far. Så vi bliver nødt til at tænke lidt anderledes. Nu ved jeg ikke, Pernille, hvad lavede din far i sin fritid? Han kørte speedway, har jeg hørt noget om. Det har du hørt noget om? Det har jeg hørt noget om, ja. Det ved du, om han kørte konkurrence, eller om det var for sjov? Altså, min umiddelbart opfattelse er, at det var for sjov. Jeg har ikke hørt andet, fordi ellers havde jeg måske hørt mere om det, hvis det var. Men det er ikke noget, du har gjort noget yderligere ved? Nej, overhovedet ikke. Det har vi altså gjort. Okay. Og så kan man jo sige, hvordan finder man en gammel dansk speedway-kører? Torben Skov, han sætter kurs mod Vojens for at møde en, der har fuldstændig styr på dansk speedway-historie.
her skulle han bo, Ole Olsen. Jeg tror, det bliver sådan en nostalgitrip. Goddag. Dag. Torben Skov. Jeg kommer fra Sporløs. Ja, det kan jeg se. Hvad pokker I ude på sporet nu? Ole, jeg har det er sådan et lidt vildt skud, men jeg leder efter en speedway-kører, som du måske kender. En speedway-kører? Ja. Du bør det skulle da være muligt i hvert fald. Jeg ved ikke, hvor langt du er tilbage til. Ja, vi er langt tilbage. Nå, ja, må jeg komme indenfor? Ja, værsgo. Tak skal du have. Her har du. Ja. Det ligner mit tennisskab her. Du har et par medaljer eller to. Ja, der er lidt. Vi leder efter en speedway-kører. Vi skulle finde en mand, der ved alt om speedway, så faldt tanken på dig, ikke? Ja, tak for det. Ham her, han var slagter, men kørte også speedway. Han hedder Hans Olaf Riis. Hans Olaf, altså Hans O. Riis. Hans O. Riis. Kan jeg huske tilbage til. Ja. Ja, for sandt. Hans O. Riis. Altså, men det er selvfølgelig Olaf. Men han hedder aldrig andet end Hans O. Riis, det kan jeg huske. Aha. Men det går mange år tilbage. Ja, skal jeg helt tilbage i, det var jo sådan set i mine drengeår, hvor jeg var på Bøgehovedbanen her, der ligger ude ved Haderslev. Ja. Og der var blandt andet Hans O. Riis og sådan nogen som Svend Nissen og Arne Panter og nogle af de der, det var jo alle dem, man ligesom sådan så op til og så. Det var dine idoler, ja, det så man og kiggede på dernede. Ved du, hvordan vi kan lede videre? Jeg vil jo sige, sådan en som Svend Nissen ville jo nok være ham tror du finder over på Fyn Milfart et eller andet sted. Og han ved i hvert fald i den årgang der, det er jeg helt stensikker på, han ved noget om ham. Jeg har lige været forbi Ole Olsen, som har henvist mig til dig, fordi du kender noget til en person, som jeg leder efter, en Hans O. Riis. Ja, det var en af mine kammerater. Det er hele holdet her. Det er vores hold her. Og det er mig, jeg var holdkaptajn. Ja. Og det er Hans Riis, der står der. Der er Hans O. Riis der. Nej. Her er der et billede, hvor vi vandt holdkørslen. Ja. Og Hans O. Riis, det er ham der. Det er ham her. Står og gemmer sig lidt. Han er ikke så høj, hva'? Nej, det er nemlig ikke. Det er en fordel, når man kører speedway. Ja. Og jeg tror som godt, hvis han er blevet ved, han kunne måske have drevet det lidt længere, men han nåede jo aldrig sådan rigtig at slå igennem. Hvem kan vide, hvor han er henne? Ja, det kunne tænkes en mekaniker i Odense af navnet Ibe Rasmussen. Der. Jeg søger din far. Må det være? Ja, det er. Er han derinde? Ja, sådan. Goddag. Jeg kommer til dig, fordi jeg har talt med Svend Nissen. Fordi vi leder efter en speedway-kører, som du kender. En Hans O. Riis. Ja. Ham kender du? Ja, det gør jeg. Det var en af mine ungdoms bedste venner. Ja? Det kan jeg roligt sige. Jo, vi er godt sammen. Ja? Hvordan var han? Han var en glad dreng. En glad dreng? Ja, det vil jeg kalde ham. Svend fortalte, at han vidste ikke så meget efter tiden med speedway her i Danmark. Hvad sker der så med Hans? Jeg tror, der var noget ulykkelig kærlighed i København. Ja, jeg er ikke helt sikker. Hvordan ulykkelig kærlighed? Jeg ved i hvert fald, at han fik en datter derovre. Aha. På det tidspunkt der. Ja. Men det var jo ikke mig, jeg havde snakket om hende. Det var en gang imellem, så når jeg så Lotte der, så kunne jeg godt sige, ja, sådan en har jeg også. Aha. Hvordan tror du, vi kan finde ham? Ja, den er jo nedlagt nu, den motorklub. Han tog ned til den her Hansa. Hansa, ja. Hansa Bremen. Aha. Og har boet lige nær hinanden. Næsten nabo til den. Ja, Pernille, det var en rejse rundt om et speedway-spor, der pludselig førte os helt ind til kernen af en person, du aldrig nogensinde har hørt om rigtigt før, din far. Det må man sige. Hans mekanikerven er tydeligt den, der har været tættest på, og han siger noget om ulykkelig kærlighed. Han ved ovenikøbet, at
Du eksisterer, og din far har talt om dig over for ham. Hvordan det er her? Rigtig mærkeligt. Det, der slog mig mest, det var faktisk det der, da ham manden siger det der med, at han ikke er særlig høj. Og det er lige præcis det eneste, jeg ved, hvis jeg skulle sige noget om hans udseende. Det er, at han ikke var særlig høj. Så for nogle gange så tænker jeg, det er måske slet ikke ham, og der er jo sikkert mange, der hedder det. Men lige præcis, da han siger det der, han var ikke særlig høj, så tænker jeg bare, det er ham. Lad os lige se på det der gamle Speedway-billede, fordi vi snakkede jo om før, at du har aldrig nogensinde set din far forfra. Og her er billedet nummer 2 fra højre. Nu er de jo ikke særlig store, det heller, de andre. Og her har vi ham i nærbilledet. Sådan så han ud dengang tilbage i 60'erne. Når du ser det billede, kan du sådan umiddelbart genkende, og nu er det måske ikke den bedste kvalitet, men... Nej, det kan jeg faktisk ikke. Kan du ikke. Men Pernille, det kan godt være, at du måske ikke selv umiddelbart kan genkende noget, men når jeg sidder og kigger på dig, så kan jeg altså godt genkende lidt på næsen og måske på munden. Er det rigtigt? Ja, okay. Lad det nu ligge. Nu hører vi jo din far blive beskrevet som en glad dreng. Ja. Han har sendt dig en tanke i ny og næ, men den beskrivelse, eller den forestilling, du selv har haft om ham som person, hvordan har den været? Det er jo altså det eneste, jeg har hørt fra familie, moster og onkel, det er jo, at han var en rigtig sød fyr. Og altså mig, som jo kender min mor rigtig godt, jeg kunne heller ikke forestille mig, at hun havde kendt nogen, som ikke ville være en rar fyr. Altså, de kendte hinanden trods alt i 2 år. Men det der med ulykkelig kærlighed, det lyder jo også sådan lidt... Også jamen, det der med, at han siger, at han har talt om, og det er jo straks... det rykkede lige lidt, det vil sige. Hvad er det, jamen det der, at han har fortalt ham der ven, at han også havde en datter. Det synes jeg, altså jeg tror, jeg måske også lidt over for mig selv havde fortalt om, han har rejst, og han har fået en ny familie, og så er jeg selvfølgelig ude af billedet med det der, men at han trods alt har fortalt andre, at han havde en datter, det synes jeg... Det er ret okay at vide. Det synes jeg er rigtig dejligt at vide. Hvis vi nu lige tager fat i det der Speedway-spor og lige bakker helt tilbage til Ole Olsen. Han kan jo rent faktisk huske din far. Ja. Og Ole Olsen kunne fortælle, at han var tit dernede, når din far kørte på banen. Og han rev faktisk banen med en rive, inden din far skulle ind og køre. Så han har været sådan lidt et idol for Ole Olsen. Okay. Jamen, det er jo helt vildt. Så han må have været til mere end bare for sjov. Ja, det må man sige. Det må man sige. Men nu skal du høre. Det er 40 år siden din far tog til Tyskland, til Hansa Bremen, men klubben den eksisterer ikke mere. Vi valgte alligevel at tage en tur til Bremen. Hej Ole, det er Torben Skov fra Sporløs igen. Hej. Hej, tak for sidst. Ja, selv tak, du. Ole, vi er på vej til Tyskland, hvor vi skal finde en motorsportsklub med Hansa Bremen. Kan du hjælpe os med at finde frem til den? Ja, altså Bremen, ja, det kender jeg meget godt. Det ved det godt. Der har jeg kørt ned mange gange, jo. Hansa Stadion, altså. Men banen ikke er der nede mere nu. Altså, jeg vil jo sige, hvis du skal have fat i den klub dernede, så skal du nok have fat i Peter von Köln. Peter von Köln? Ja. Ved du hvad? Det har været en stor hjælp. Det her, det er en speedway-bane, en eller anden slags. Men der er køer og får på banen også. Men der er også cykler det rigtige sted, tror jeg. Entschuldigung. Hallo. Hi. Ja, hallo. Dänische Fernsehen. Ja, guten Tag. Ist das ein Rennen für Kühe oder? Nein, wir machen eine kleine Trainingsrunde hier mit einem Fahrer. Ah. Und er probiert die Maschine aus. Aha. Und was machen Sie hier? Ich suche eine Person, Peter von Köln. Sind Sie Peter von Köln? Nein. Nein? Nein, ich bin hier Kurt Harries von dem Niedersachsenring hier Schwarme, der Vorsitzende. Aber kennen Sie Peter von Köln? Ja, kenne ich gut. Ja? Ja, von Bremen kommt er. Wohnt am Amsterdam, hat eine Druckerei da. Hallo. Guten Tag. Guten Tag. Peter von Köln? Ja, das bin ich. Ah, ich komme von dänischer Fernsehen.
Ich suche einen Mann, der Speedway Einsatz gefahren haben. Heißt Hans Olaf Ries. Den kenne ich, ja, kenne ich. Kennen Sie? Schon sehr lange. Ja? Sehr lange. Ich denke mal 40 Jahre. So 1966 oder 64 habe ich den Namen zum ersten Mal gehört. Und die große Frage, wissen Sie, wo Hans O. Ries ist jetzt? Ich glaube, er hat jedenfalls gar nicht weit von mir gewohnt, ist vor 3-4 Jahren umgezogen und ich meine, er wohnt im Johannes-Rösing-Weg, ich glaube Nummer 1. Okay, ja. Das ist in der Nähe? Das ist nicht weit weg von hier, 2 kilometer. Ja, Pernille, hvis den adresse passer, så er vi altså kun et par kilometer fra der, hvor din far bor. Og det vigtigste, vi kan læse ud af det her, det er, at din far, han lever stadig. Pernille, hvordan tror du, han vil reagere på, når han får at vide, at du leder efter ham? Jeg håber, han vil blive glad. Jeg håber, at... jamen, det ved jeg ikke. Altså, det mest mærkelige ville være for mig, hvis han sagde, om det... eller det værste ville jo være, hvis han sagde, om det er ikke noget, I skal rode i. Det vil jeg ikke kendes ved, og det ene og det andet. Altså, og det har jeg jo altid allerede bedre med, i og med, at jeg har hørt, at han har fortalt andre, at han havde en datter. Så... Peter von Köln her kunne sætte en lille brik på plads for dig, for du har hele tiden sagt, at du troede, at din far var omkring 69 år. Ja, ja. Og Peter von Köln har kendt din far siden 1964, det vil sige 40 år. Og han fortalte os, at din far var 35, da han kom til Tyskland. Okay. Så det vil sige, at han er altså lidt ældre end det, som du egentlig har regnet med. Han er 75. Ja. Hvordan passer det med dit billede? Jamen altså, fint. Jeg troede faktisk ikke, han var så gammel, da han tog herfra. Men altså, hvor er det godt, at jeg er kommet i gang nu, vil jeg sige. Fordi så når vi det forhåbentlig. Men skulle vi gå et skridt videre og se, hvor adressen fører os ind? Lad os gøre det. Det gør vi. Døren er åben. Ja, så skulle det være her, så. Hans Olaf Ries. Guten Tag, Hans Olaf Ries. Ja. Haben Sie vorher in Dänemark gewohnt? Altså, jeg kan godt tale dansk nu. Du taler dansk? Ja, det gør det. Dag, jeg hedder Torben Skov. Jeg kommer fra Sporløs. Jeg kommer, fordi der er en person i Danmark, der leder efter dig. Pernille. Det er Pernille. Hvordan ved du det? Ja, det er... Jeg vil sige, jeg har ikke drømt om det, men jeg har haft sådan på fornemmelse. Altså, de søger mig i hvert fald. Hvorfor det? Ja, for det er nu hendes far. Ja. Der stod Hans O. Ries, din far, og han var ikke et sekund i tvivl om, at det måtte være dig. Præcis. Hvordan er det? Jamen, det er jo rigtig dejligt. Det er vildt mærkeligt, altså. Kan jeg godt forstå. Han er det, ja. 75 år. 75 år. Nåede du få et indtryk af ham? Nej, men bare det, han svarede med det samme, at han jo godt vidste og lidt sådan sagde, at han havde drømt om det. Mm-hmm. Så det var rigtig dejligt at høre. Ved du hvad, din far havde faktisk brug for både en stol og et par briller oven på den glade nyhed. Hvordan havde du det med at forlade Danmark? Du vidste jo godt, at du havde en datter på vej. Man tænker lidt om, ikke? Men det er sket, og jeg var heller ikke så stolt af det, men vi passer ikke sammen. Og hvis jeg nu har giftet mig med Kirsten der, så der måske var 2 år eller 3 år, og så blev det skilt igen. For om man ikke passer sammen, så skal man heller ikke gifte sig.
som styrthjem for dengang. Jeg kan se på skræmmer. Ja. Måske var jeg så egoistisk, ved jeg ikke. Det var kun mig, så ungefær. Og bagefter det blev lidt ældre og fornuftigere. Ja, så har man måske også fortrudt det der skete dengang. Men jeg håber, jeg har på år at leve i, måske kunne jeg gøre lidt godt igen. Håber jeg i hvert fald. Skal du få lov til at se din datter? Hun lignede mig. Det var sgu en overraskelse. Det er ligesom det var mig. Ja, det kan jeg ikke løbe fra, det. Men det er jo... Det er jeg sgu stolt over. Det var en overraskelse. Men det er ligesom mit ansigt. Hvordan er det at se sin datter for første gang i 40 år? Det bliver nødt til at høre. Ja, ligesom vi begynder at køre speedway, så har jeg med maven der. Ja, det var sådan en overraskelse. Hej Pernille. Jeg er så din far. Og jeg har lige set billedet af dig for første gang. Og jeg er meget stolt af jer som pæn datter. Og nu glæder jeg mig til, hvis vi kunne træffes en gang. Ja, der sidder din far. Han er stolt af at have sådan en pæn datter. Er det ikke rart at vide? Ja, men det er, og han ser så sød ud. Han fortryder, han siger, at han har måske været lidt egoistisk, og han håber, at det kan gøres godt igen. Hvad siger du til det? Jeg siger, at jeg er klar. Du er klar? Så synes jeg, at du skal rejse dig op. Og så synes jeg, vi skal byde velkommen til din far, Hans Olaf Friis, som kommer her. Det er stadig lidt uvirkeligt, at man skal lige sådan... Men jeg har det rigtig godt, og jeg er rigtig glad. Og håber, han ser det samme. Jeg er glad for, at det gik så godt. Og jeg er stolt af at have som fandt. Men som sagt, det går nok på dage, inden det hele det kommer igennem hovedet. Og så er familien sammen igen. Det, at Hans hele tiden har vidst og fortalt om mig, at han havde mig, det har virkelig det har betydet meget for mig. Her på DR1